Nu vil jeg vise, hvordan man tegner kosinuskurven ved hjælp af enhedscirklen. Til at starte med skal vi altid huske, at kosinus altid forholder sig til x-aksen. Vi starter i 0 pi. Og så kan vi se, at den skærer x-aksen i 1, fordi at en enhedscirkel altid har en radius på 1. Så vi markerer det her i vores kurve. Og hvis vi går videre til halv pi, så kan vi se, at den skærer vores x-akse i 0. Så det vil sige, at vi markerer os lige der i vores kurve her. Og så går vi så videre til pi. Og den skærer jo så i minus 1, fordi at den er på negativ side af y-aksen, som vi også kan se her. Og den markerer vi her. Minus 1. Og så går vi videre til en halvanden pi. Og den skærer jo så x-aksen i 0. Og den markerer vi også lige her. Og så kører vi videre til 2 pi, som så er det samme sted som 0 pi, fordi vi har været en omgang rundt. Og det vil også så være, den vil skære i x-aksen i 1. Så markerer vi også her. Og nu hvor vi har alle punkterne, kan vi tegne vores kurve ind. Og hvis vi så fortsætter en runde mere, så vil vores kurve til at se akkurat ens ud og fortsætte direkte. Okay, nu skal vi tegne vores tangenskurve på vores koordinatsystem ud fra vores enhedscirkel. Vi kan se, at vi har vores enhedscirkel her med radius på 1, det har enhedscirkel altid. Og så har vi vores tangens her, markeret med rød. Hvis vi starter med at tage tangens her, lige der, så ser vi, at den skærer i 0 der. Det vi tegne her på, ved at starte den i 0, lige der. Så hvis vi flytter den sådan her, så ser vi, at tangens det stiger, det bliver højere, og her så bliver det også højere. Og når vi har den her, så vil den blive uendelig lang, og den vil aldrig nogensinde ramme tangens. Og det kan vi tegne med, at vi lader den stige her. Så kommer den uendelig tæt på tangens, men den vil aldrig nogensinde ramme. Derfor så får den lige sådan en lille buk her, og rammer aldrig den her. Så hvis vi kører videre, så får vi den, så hvis vi tager den her, så vil den ramme nede i minus. Den vil ramme tangens i minus. Og hvis vi kører videre sådan her, så vil den stadigvæk ramme i minus. Og her, så rammer den i 0. Der. Og det kan vi vise ved, at vi starter hernede, og så kører den op. Den har været rigtig tæt på at ramme. Og så kommer den sådan her, og så rammer den 0 der. Det er her, hvor vi har ramt 0. Der. Så hvis vi tager den herfra, så tager vi den herfra, hvor vi sluttede, og så kører vi videre. Så rammer den der, så rammer den igen tangens på den positive side. Og så snart vi kommer herover, så sker det, at igen så rammer den aldrig nogensinde tangens, men fortsætter bare uendelig langt op. Og det kan vi vise ved, at vi igen starter i 0. Det gør vi jo. Og så kører den egentlig ligesom den her. Så den kører sådan her. Og rammer aldrig tangens, men uendelig tæt på. Så hvis vi tager den hernede, så kommer den igen. Så her, så kommer den igen i minus. Og så sker det samme med, at den kommer op og rammer 0 igen. Så har vi den herfra, hvor den aldrig rammer, men er meget tæt på. Så kører den op og rammer 0. Og sådan her ser vores tangenskurve ud.
Nu skal vi tegne sinuskurven ud fra vores enhedscirkel. Først skal vi lige huske, at sinus forholder sig til y-aksen, så det er der, vi skal måle det. Først så starter vi med at kigge på punktet 0. Og vi kan se, at 0 skærer i y-aksen 0 lige her, fordi vi aflæser på vores y-akse. Dermed kan vi så gå hen og tegne det ind på vores kurve herover. Kører vi videre rundt i vores enhedscirkel og lander over en halv pi, kan vi se, at den er i punktet 1, og det ved vi, fordi at enhedscirklen altid har en radius på 1, og den skærer op på positiv side, og dermed ved vi, at den er i 1. Det kan vi så også skrive ind på vores kurve. Kører vi videre rundt til 1 pi, kan vi se, at vi igen skærer vores y-akse i 0, lige her. Og det kan vi egentlig også skrive ind på vores koordinatsystem. Fortsætter vi til 1,5 pi, kan vi se, at den skærer på negativ side i minus 1, fordi at radius stadigvæk er 1, og den er på negativ side. Og det kan vi så også skrive ind herovre. Kører vi det sidste stykke rundt i enhedscirklen og lander med 2 pi, kan vi se, at den igen er 0, og det er fordi, at den stadigvæk skærer her på 0 i y-aksen. Det kan vi også skrive ind herovre på vores kurve. Nu har vi så alle punkterne på kurven og kan dermed tegne vores sinuskurve. Det her, det kunne vi jo egentlig også have gjort, hvis vi havde kørt en gang mere rundt i enhedscirklen. Og havde vi gjort det, så havde det blevet fuldstændig det samme som det her.